Jamen så, ja, Mathias har DJ'et Lotte Mørters på gangen. Jeg skal lige give jer et lynkursus i, hvordan man virkelig får dansegulvet til at koge med nogle få enkelte tricks. Jeg vil benytte det bedste DJ-program i verden. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er til iPhone. Det koster 6 kroner, så alle kan være med. Et eksempel, jeg vil benytte, det er Kelis a cappella. Så jeg vil vise sådan lidt om, hvordan man sådan pepper nummeret op, fordi det er sådan lidt kedeligt, hvis det kun er at lave sådan lidt med noget tempo og noget scratch og sådan noget. Prøv lige at køre. Kører vi meget godt her. Kan I se? Kører lige der. Kan I se? Kører den deroppe. Så kører den bare sådan. Sådan lidt mere nede, sådan lidt. Kan man også være med, så man ikke er så hurtig. Og så lidt op igen. Så sådan et varierende tempo og sådan lidt. Det er skide godt til stopdans. Sådan der. Det er vigtigt. Scratch, det er det alle hiphopper gør. Bare sådan lige, og så når spil, så bare videre igen der. Og så bare. Og så ligesom der. Giver en af de filme, når man scratcher. Så er vi nede sådan lidt mere Barry White-agtig toneleje her, og så bare. I det hele taget så kan det siges, at det handler meget om at bibringe noget forudsigeligt til numrene, for ellers kan folk jo bare lige så godt blive derhjemme og høre musikken på deres. Det var alt for den gang. Jeg håber, I kan bruge det til noget.